Ja, så jeg vil i den her video lige udlede formlen for volumen af en kejlestup, og jeg vil starte med lige at fortælle, hvad den generelle formel for volumen af en kejlestup er, og den har vi selvfølgelig til en tredjedel gange h gange pi gange parentes store r i anden plus lille r i anden minus eller plus r. Yes. Og man ved jo, at som det ses på billedet herover, at når man har en lineær funktion, der skal igennem y-aksen, og man så drejer den rundt om x-aksen, så får man altså en kejlestup. Og den her funktion har jo en forskrift, og det er en lineær funktion, så derfor hedder den fx i ax plus b. Og der er jo så nogle konstanter a og b, som vi så kan erstatte med nogle af de symboler, der er heroppe. Så vi har lille r, store r og h. Lille r, det er altså radiusen for den lille cirkel, og vi har store r som radius for den store cirkel. Og så har vi selvfølgelig h, som er en form for delta x, altså en skridtlængde, som du går ud, altså en forskel mellem x1 og x2. Så hvis vi starter med at erstatte hældningen med noget, vi ved jo, at ud fra topunktsformlen, så kan man jo finde hældningen, som hedder, at y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, det jo giver hældningen, og vi kan jo så erstatte x2 minus x1 med, det må erstattes med h, og så kan vi jo erstatte y2 minus y1 ved at trække r fra lille r, da det er en forskel i y, og h er en forskel i x. Så der til sidst kommer til at stå a lige store r minus lille r, store r minus lille r, divideret med h. Ja. Så jeg kan få lov at slette de her parenteser her. Ja, og så derudover så kan vi også erstatte b. Det må vi også kunne erstatte med lille r, fordi den jo er, lille r ligger jo der, hvor x er 0, og det er der, ligesom der, hvor funktionen skal igennem y-aksen. Så ved at erstatte konstanterne i funktionen med de her ting, så får vi altså, at a, det jo er lige her. Sådan der, og så plusser vi så med b, som jo så er lige lille r. Yes. Og det bringer mig også videre til, at vi jo ligesom kan inddrage det her omdrejningslegeme, altså formlen for volumen af et omdrejningslegeme omkring x-aksen. Og den formel, den er jo, at vx er lige pi gange vores integrale, hvor grænsen a jo er 0, grænsen b er h, og så har vi vores funktion i anden, og funktionen her er den her. Vi viser det i anden. Ja, og den her funktion, eller den her parentes, den kan vi jo opløse ved hjælp af første kvadratsætning, som siger, at a plus b i anden er lige a i anden plus b i anden plus 2ab. Ja, så vi har vores a-led, som jo er den her. Den kommer så til at stå i anden. Og det er pludselig som vores b-led, som er r. Og så har vi selvfølgelig pludselig til sidst med 2ab, som jo er den her 2 gange det her. Og så gange r. Gange r i anden. Så plus 2ab, som er så 2 gange r i anden. Sådan der. Så vi har altså det her nu. Ja. Ikke r i anden herovre selvfølgelig. Og så har vi jo selvfølgelig også lige x på her. Sådan der. Ja. Okay, så nu har vi altså det her. Og nu vil vi jo gerne isolere radiuserne og højden.
Så derfor kan vi sætte x uden for parentesen, så vi altså får, at r minus r over h, det bliver, altså selvfølgelig, så vil det jo så stadig, stå i anden. Det skal jeg selvfølgelig også lige gøre. Sådan der. Og så ganger vi selvfølgelig ud med x i anden, som så bliver så det så kommer til at stå sådan her. Og så har vi jo så plusset med resten fra før. Sådan der. Ja. Og det her stykke her, det kan vi jo så integrere, som set heroppe. Så vi starter jo med at integrere det første led, som jo så er den her. Så er den her, som vi integrerer. Og den svarer jo til, at vi jo har en hældning, som er det stykke her. Og vi har en funktion, som er x i anden. Så derfor kan vi bruge reglen, der hedder a gange gx, altså en funktion, bliver til a gange en stamfunktion, gx. Ja, og vi har jo hældningen, som forbliver den samme, så vi har den her, der forbliver den samme. Og så har vi jo så vores x i enden, og x i enden, der kan vi jo bruge den regel, der hedder, at, den integrationsregel, at x i enden bliver til x i, ende, og x i ende plus 1 over n plus 1. Det er selvfølgelig sådan der. Vi har jo x i anden, så det kommer også til at stå, x i tredje over 3, og så over 3. Og så har vi vores anden led her, som vi så sætter på her. Ja, så nu får vi altså det her. Det er så det, vi får ud af at integrere det første led. Så har vi så det andet led, som jo er, r i anden, og det er jo den her r i anden, så vi har r i anden, og det er jo en konstant. Og når man integrerer en konstant, så vil det altså sige, at man har en konstant, som bliver lige en konstant gange x. Så det kommer altså til at hedde r i anden gange x, og den har vi her, så vi har r i anden bliver til r i anden gange x. Ja, og så har vi så det sidste led, som gør brug af samme regel som den her. Det sidste led, det er altså det her. Har det sidste led her. Og der har vi jo selvfølgelig en hældning, som er, her, og r, det er jo, den indgår ikke, og så har vi x, som jo er vores funktion. Og så bliver det jo selvfølgelig til, at hældningen og r er det samme, og så har vi x, som ligesom bliver til, ved brug af samme regel som, som her, så får vi jo så, at det bliver x i anden over 2. Så vi får altså det her led, det bliver stedet, hvor x er x i anden over 2. Sådan der. Det er altså det her led indskrevet. Og vi har det her led, som vi indsætter her. Så har vi det første led, vi integreret, som er det her, og vi indsætter her. Yes, så nu har vi den her, og så kan man igen se, at der er en parentes, som er opløftet i anden herover, og der kan vi, det så er r minus r, så kan vi gøre brug af anden kvadratsætning. Og den kan vi så oplyse, den her parentes, som det så bliver til, at det bliver r i anden plus r i anden minus 2 r. Og det er så alt det her divideret med h, som så også kommer til at stå i anden. Ja, og så har vi jo selvfølgelig resten af, og nu skal vi se slet de her parenteser. Skal få lov, sådan der. Gange resten herover. Ja, så nu har vi så det her.
Og nu kan vi jo så indsætte grænserne i stamfunktionen, og så ved hjælp af infinitesimalsætningens regneregel, eller fundamentalsætning, så kan vi jo så trække de to funktioner med de indsatte grænser fra hinanden, og så dermed få, stamfunktionen regnet ud på grænserne. Så vi ved, at vi jo har to grænser, der hedder h og 0, og da 0 er en grænse, så vil du sige, at man indsætter 0 i stedet for x. Så det her led går altså ud og bliver 0, og ganget på det her, som også bliver 0. Og så har vi jo så, at, men nu har jeg så lige gjort noget forkert her. X i anden er selvfølgelig ikke noget her. Så vi har jo det her, som bliver ganget på 0 i tredje, det giver jo 0. Og så har vi jo selvfølgelig, r i anden x, som også giver 0. Og så har vi så plus det her led herovre, som jo også bliver ganget på 0. Så derfor også giver 0. Så derfor har vi jo grænsen h, som indsætter stedet for x, og 0 trukket fra noget giver jo bare det andet, så altså det må så være, funktionen, hvor h er indsat i stedet for x, som det her bare giver. Så vi har altså det her stykke her, hvor vi indsætter h i stedet for x. Yes. Så vi har altså det her tilbage. Og nu så kan vi jo lige prøve at forkorte det her udtryk lidt, og det kan vi for eksempel ved at gøre ved at gange nogle brøker sammen. Så vi har for eksempel de to brøker her, dem kan vi jo gange sammen. Vi har h i anden og h, som går ud med hinanden og bliver til 1h. Og det ene h, det kan man jo så gange på alle ledene heroppe, så altså r og 2 rr. Så det kommer også til at se ud sådan her. Så vi har r i anden h divideret med 3 plus r i anden h divideret med 3. Og så har vi jo så gange to afvendt. Nej, selvfølgelig minus 2 rrh og rrh divideret med 3. Sådan der. Så har vi så forkortet de brøker ved at gange dem med hinanden. Og så mangler vi jo så de her brøker herover, som vi også skal gange sammen. Så vi tager det led her. Den her. Og her der h'erne og r'erne, de kan jo ganges på ledene oppe i toppen her. Så vi har altså h'erne, som bliver til 1h. Og vent, der er x, der står stadig x. Så vi har altså h'erne, som selvfølgelig bliver til 1h, og som ganges på heroppe. Og så har vi r'et, som også ganges på heroppe. Så dermed så får vi altså tilbage, at der kommer til at stå r, h. Og så minuser vi det jo så med r i anden h. Sådan der, fordi vi ganger r på heroppe, og vi ganger r på her, og vi ganger h på her, og vi ganger h på her. Så derfor får vi det her. Så har vi jo de to led tilbage, eller så har vi jo så reduceret det her ved at gange brøker sammen. Så får vi altså det her. Til sidst har vi det her. Og så har vi jo selvfølgelig lige, vores r i anden h plus r og plus r i anden h. Ja, undskyld, og så har vi så plusset med det sidste led her. Yes. Det her led her, det kan vi jo så det kan vi jo så isolere eller reducere endnu mere ved at vi har jo r i anden h og r i anden h, som går ud med hinanden, og så har vi r og h, som bliver trukket fra heroppe, og så har vi altså kun en r og h tilbage. Så
Så dermed så får vi altså egentlig bare det her udtryk, bare med en ARH her. Og nu er vi lige været nået til enden, fordi nu kan vi, som en sidste ting, så kan vi så isolere h over 3 ved, der er jo h over 3 her, h over 3 her og h over 3 her. Det kan vi så trække uden for parentesen. Fordi der er jo egentlig en parentes her. Ja, det kan vi så lave. Vi kan så lave en parentes her, og så trække den udenfor. Så vi altså får, at vi får, og vi har jo selvfølgelig også stadig pi, som også står uden for parentesen. Så vi har h eller pi, og så har vi selvfølgelig vores h over 3, og så ganger vi så på parentesen, som er r i anden plus r i anden plus 2 r. Ja. Og så har vi jo så, hvis vi kigger tilbage herop, så har vi jo så igen vores formel for, volumen af en kejlestup. Og det er altså sådan, man udleder formlen. Ja, jeg skal jo udlede formlen for overfladearealet af en kejlestup. Og der kan vi jo starte med at kigge på kejlestuppen i et koordinatsystem her, hvor at vi kan beskrive kejlestuppens højde som h, den lille radius som r, og den store radius som store r. Og det vi er interesseret i her, det er at finde sidelængden her, da vi skal bruge den i omdrejningslegemet for at finde overfladearealet af det her omdrejningslegeme. Vi kan se, at det er en lineær funktion, som jo beskrives som ax plus b. Og da vi ved, at b det er, hvor den krydser y-aksen, kan vi allerede nu se, at b det er tilsvarende lille r. Når vi gerne vil finde hældningskoefficienten a, kan vi jo kigge på topunktsformlen, som jo siger, at det er det samme som delta y over delta x. Og vi kan se her, at vores delta x, det er jo fra 0 til h, så det er jo det samme som h. Og vores delta y, det er jo fra lille r til store r, altså det samme som store r minus lille r. Det kan vi jo så sætte ind i vores funktion for den her linje, og beskrives som f af x, samme som store r minus lille r over h, og så x selvfølgelig, plus vores lille r. Og det er jo den funktion, vi gerne vil sætte ind i vores formel for overfladeareal af omdrejningslegemet. Vores funktion, eller vores formel for overfladearealet af det her omdrejningslegeme, det er jo 2 gange pi gange integralet fra 0 til h, og så vores f af x ganget med kvadratroden af 1 plus f mærke af x i anden. Så for at vi kan sætte vores funktion ind i den her formel, skal vi jo lige finde f mærke af x, og der kan vi kigge på vores f af x og se, at r det bliver til 0, og x det bliver til 1, og 1 gange det her, det er jo bare det samme. Så vi kan beskrive vores f mærke af x som store r minus lille r over h. Og det kan vi jo så indsætte i vores formel her. Så nu har vi 2 gange pi gange integralet fra 0 til h, store r minus lille r over h gange x, plus r ganget kvadratroden til 1 plus r minus r over h i anden. Og fordi vi jo har en masse konstanter her, og den eneste ikke-konstant vi er interesseret i, det er jo x her, så kan vi splitte integralet op og sætte konstanterne uden for integralet. Og det kan vi gøre sådan her. Det vil sige 2 gange pi, og så tager vi først den her konstant herover og ganger på, hvilket vil sige 1 plus r minus r over h i anden, og så ganger vi den her konstant på først, så r minus r over h
Og så tager vi endelig integralet af vores x her fra 0 til h dx. Og så fordi vi jo har vores plus r på her, så skal vi plusse det hele på igen. Så vi tager igen hele vores konstant. Så 2pi gange kvadratroden til 1 plus r minus r over h i anden. Og så ganger det på vores lille r. Og så tager vi jo selvfølgelig integralet igen fra 0 til h dx, fordi vi så ikke har noget at integrere her. Og nu har du et udtryk, du kan integrere. Men vi har jo så mange konstanter, at det eneste, vi egentlig skal integrere her, det er jo x, og så ingenting herover. Og når vi integrerer x, så bliver det jo til en halv x i anden. Og når vi integrerer ingenting fra 0 til h, så er det jo det samme som h. Og det kan vi jo så indsætte i vores udtryk her. Og vores x, det bliver jo så til h i anden. Og herovre ganger med h på. Nu har vi et udtryk, vi kan begynde at gøre lidt mindre. Og vi kan starte med at kigge på vores herover, hvor at vi først dividerer med h, og så ganger med en halv h i anden. Det vil sige, at vi egentlig bare kan fjerne det h her, og så h i anden, da de går ud med hinanden. Og så har vi to h'er her, vi gerne have ganget ind i vores kvadratrod. Og hvis vi starter herover, så vil vi gange det her h ind i den her kvadratrod, og ganger det derfor på begge led, og h gange 1, det bliver jo h i anden, fordi du putter det ind under en kvadratrod, og når du ganger det ind på det her led, som i forvejen er divideret med h i anden, så går de ud med hinanden. Så det bare bliver til r minus r i anden. Og så er det her h forsvundet. Og det samme kan du gøre med det her h, som du ganger ind i den her kvadratrod. Som igen bliver til h i anden, og h i anden går også ud her. Og det her h forsvinder så. Og nu står du så tilbage igen med gange en halv og gange 2 herude, som går ud med hinanden også. Sådan her, og du har nu et lidt simplere udtryk. Men du har igen her noget, som du ganger på både r og minus r her, som vi kan omskrive og splitte op til, at det bliver pi gange h i anden plus r minus r i anden, og så ganger vi det på først store r, og så bagefter, fordi de skal trækkes fra hinanden, så tager vi hele det her igen, pi gange kvadratroden af h i anden plus r minus r i anden, og så ganger det på det lille r. Og så skal vi huske, at vi også har hele det her udtryk herude, som vi også skal have plusset på. Vi har 2 gange pi gange kvadratroden h i anden plus store r minus lille r i anden gange r. Godt. Og nu har vi 3 udtryk, der minder rigtig meget om hinanden her, men som hver bare er ganget på enten store r eller lille r. Og vi kan se, at de sidste 2 her, de er ganget begge to på lille r, men det her det er et minus, og det her over det er i plus, og vi har også 2 af dem herover, hvor vi ganger på. Så der er 2 af de her udtryk og 1 af de her udtryk, men fordi det her er i minus og det her er i plus, så går de ud med hinanden, og vi vil så stå tilbage med 1 af de her udtryk. Så når vi fjerner dem, så kommer det til at hedde pi gange kvadratroden af h i anden plus store r minus lille r anden gange store r, og så plusser det udtryk på herover, som der nu kun er 1 tilbage af, som er pi gange kvadratroden til h i anden plus store r minus lille r i anden gange r. Og fordi de her 2 udtryk igen er det samme, bare ganget på hvert deres r,
så kan vi samle det sammen og gange det med de her to plusser med hinanden. Så endeligt kommer det til at være, at overfladearealet af den her keglestup, eller den krumme overflade af det her, den her keglestup, det er det samme som pi gange kvadratroden til h i anden plus store R minus lille r i anden, og så ganger man det med de her to, som så bliver plusset sammen, for at fjerne disse to udtryk heroppe. Så gange store R plus lille r. Men fordi det kun er den krumme overflade, så skal vi huske også at plusse bunden på, så det er jo bare pi gange r i anden. Fordi at det er den lille radius, der er bunden af det her popcornbær. Pi gange r i anden. Og vi har nu udledt formen for overfladearealet af den her keglestup, og har det udtryk, som vi kender for den krumme overflade, plusset med bunden. Ja, så til at starte med her, så vil jeg lige forklare opgave 2. Og vi havde opgave 2, som var A'eren, eller 2'eren i sig selv, det var at opstille nogle krav for dimensionerne. Så det er praktisk anvendeligt. Og der har vi jo så valgt at opstille de her krav her, som siger, at radiusen enten skal være større eller lige 5, og højden skal være større eller lige 10 cm, og den store radius skal være lige 10 cm. De 10 cm har vi valgt at sætte den til, for at det bliver nemmere at regne med længere eller senere hen i opgaverne. Og så i A'eren, som der står her, så skulle vi så beregne dimensionerne for et bære med vores form og den valgte størrelse. Og vi havde jo som sagt valgt den svære løsning, altså det vil sige den store popcorn, som har plads til 3,5 liter. Og det er jo som sagt en kejle eller en pyramidestup. En kejlestup. Og så har vi jo så, volumen, som skulle være 3,5 liter. Og i B'eren, der var opgaven jo så ligesom at, i A'eren, der var opgaven jo så at finde dimensionerne, som overholder vores dimensionskrav og kan indeholde cirka den samme mængde popcorn, som et klassisk bære i den udvalgte størrelse. Så vi valgte altså at sætte nogle størrelser for vores højde, som skulle være 15 cm, og vores R, som skulle være 7,5 cm. Så satte vi det ind, og der fik vi så 3.632, eller 3,6 liter. Så den overholder altså cirka, eller der er plads til cirka det samme, som var i den originale, som altså var 3.500. Eller 3,5 liter. Så har vi så B'eren, hvor vi i B'eren skal beregne det samlede overfladeareal af det her bære. Og der bruger vi jo bare formlen herfra, altså pi gange det her. Og der får vi det så til at være 1 kvadratmeter, eller 1012 kvadratcentimeter. Og det går så videre til C'eren, hvor vi beregner prisen for det her bære. Og så vi havde som information heroppe, så var det jo, at 1 kvadratmeter koster 25 kroner, eller 24,95 kroner. Og vi starter så med at regne om det til kvadratmeter, som var 0,1. Og det dividerer vi så med 10.000, eller vi dividerer vores kvadratcentimeter med 10.000, for at få det i kvadratmeter, som jo altså er 0,1. Og så har vi vores kvadratmeterpris, som vi så ganger de 0,1 kvadratmeter med. Der får vi så 2,5 kroner, som jo så er prisen for vores bære. Eller for det materiale, vi skal bruge til at lave bæret med. Og så bruger vi så de her resultater, altså volumen, overfladearealet og prisen. De resultater bruger vi jo så vi kan optimere på dem ned i næste opgave, altså opgave 3, som Anton vil forklare. Ja, vi skal jo i opgave 3 snakke om optimering af overfladearealet af den her keglestup. Den metode, vi gerne vil bruge her, det var jo at gå ind og kigge på variablerne, fordi vi gerne vil have det ned til en variabel, der beskriver det hele, men da vi lige nu sidder med 3, så skal vi jo have omskrevet vores formler og sat nogle krav til, at det er muligt kun at have en variabel. Og når vi så ligesom har lavet det om til den her ene variabel, skal vi jo så differentiere
den funktion for ligesom at finde hældningen af funktionen og finde nulpunkter for det, for at finde maxima og minima, altså der, hvor overfladearealet er mindst. Vi har nogle informationer, blandt andet formlen for overfladeareal, hvilket var pi gange kvadratroden til h i anden plus r minus r i anden gange r plus r plus pi gange r i anden, som vi jo havde udledt før. Og vi har også udledt formlen for volumen, hvilket vi allerede nu får at vide er på 3,5 liter. Og formlen er jo pi over 3 gange h gange r i anden plus r i anden plus r gange r. Og dertil havde vi sat nogle krav, hvilket var, at lille r, altså den lille radius, skulle være større end eller lige med 5 cm, og h, altså højden af keglestuben, skulle være større end eller lige med 10 cm, og at store r, altså den store radius, skulle være præcis 10 cm. Her der skulle vi bruge vores krav til at sætte det ned til, at der kun var 2 variabler, og det kunne man enten gøre ved at sætte et forhold mellem lille r og store r, eller gøre at fastsætte en af dem til en bestemt værdi, ligesom vi gjorde her med store r. Yes. Nu skal vi gerne have det ned til en variabel, og ved at vi har fastsat store r til 10, så har vi kun 2 variabler nu, h og lille r. Men da vi også kender volumen af den her keglestub, kan vi faktisk isolere h i den formel for at finde et udtryk, der beskriver h kun ved hjælp af r, lille r. Vi kan starte med lige at skrive det op med, hvor vi indsætter vores store r i vores formel, og efter det, så kan vi jo prøve at isolere for h ved at rykke alle andre ting, bortset fra h, over på den anden side, ved både at gange 3 op på de 3500 og dividere med alt det andet, hvilket jo kommer til at se ud således her. Og her der har jeg så også lige valgt at bare skrive 10 i enden som 100. Men vi har nu et udtryk for h kun beskrevet ved hjælp af konstanter og lille r, og vi har nu altså kun en variabel. Det her udtryk, det kan vi jo indsætte i vores formel for overfladearealet af den her keglestup. Så det kun er variablen lille r, vi har. Og det er jo bare at sætte det hele ind under. Og det kommer til at se ud således her. Yes. Og nu har vi jo egentlig den formel, som vi gerne vil bruge. Den kan vi jo så vælge at differentiere for, som sagt, at beskrive hældningen af den her funktion. Og der kommer så ud så langt, at det er ikke noget, vi skriver op længere. Men den skal vi jo så gerne finde nulpunkter for. Men først der kan vi lige plotte den for at se, hvordan den ser ud, og få nogenlunde idé om, hvor vores nulpunkter gerne skulle ligge. Og det kan vi se cirka ved 0 og mellem 5 og 10. Og det vi så gør, det er, at vi tager vores differentierede funktion her, og sætter den lige med 0, for at finde de maxima og minima. Og der kan vi se, at det er ved minus 14, 0 og 7,5. Og eftersom at det nok ikke er ved 0, en radius på 0 og en radius på minus 14 cm, så må vi næsten gå ud fra, at det er radiusen på 7,5, der er den optimale for lille r. Nu har vi altså vores lille radius, vores optimale lille radius, og den kan vi jo så bruge i den formel, som vi havde før, som var med til at beskrive volumen af hele den her keglestup, og være med til at finde den optimale h ved at indsætte lille r, så det kun er h, der mangler,
Og det kan vi se, det har vi allerede gjort her. Og nu skal vi så bare isolere for H og finde ud af, hvad det giver. Og som vi tidligere så, kunne man beskrive H på således måde her. Og på samme måde kan vi bare skrive det ind, og så regne ud, hvad H det giver. Og det er jo bare at indsætte vores 7,5 ind i stedet for R dernede. Og så udregne det. Og det giver altså 14,31 cm som den optimale højde af den her kejlestup. Nu har vi altså optimeret og fundet både den optimale lille radius og den optimale højde, og med den her fastsatte store radius har vi altså nu alle de optimerede mål til at udregne overfladearealet af den her kejlestup ved at indsætte det i vores formel for overfladeareal af kejlestuppen her. Og det gør vi bare ved at indsætte vores tal her, og vi gør det jo selvfølgelig med så mange decimaler som muligt for at få det så præcis som muligt, indtil vi får vores sidste resultat. Da det er så lille en forskel, der er imellem det. Og vi kan altså se her, at vi får en overfladeareal på 983,07 kvadratcentimeter, hvilket er rigtig fint, fordi det kan vi sammenligne med vores gæt, som vi lavede i opgave 2. Men først der skal vi lige kigge på prisen, hvor vi jo har vores overfladeareal i kvadratcentimeter, men vi har også fået en pris for kvadratmeter prisen for det her materiale, det er lavet i, hvilket vil sige, at vi først lige skal lave det om til kvadratmeter, og det gør vi jo ved at dividere med 10.000. Så vi skriver det lige op og ser, hvad det giver i kvadratmeter. Og det kan vi jo så gange med vores kvadratmeter pris for at finde den reelle pris for det her popcornbæger. Og vi får altså en pris på 2,45 kroner, hvilket jo ikke er særlig meget for et popcornbæger. Hvis vi så skal sammenligne det med vores gæt fra opgave 2, der kan vi jo se, at vores både højde og lille radius er ændret, men ikke særlig meget. Men man kan se, at vi har fjernet 0,7 cm fra højden, men kun tilføjet 0,08 i den lille radius, hvilket vil sige, at vi jo samlet set har fjernet næsten 0,6 samlet set, som er med til at give den her optimerede overfladeareal på 983 frem for de 1012 ved vores gæt. Og vi kan også se, at prisen er faldet med 0,07, hvilket jo også er en optimering. Ja, så det vil sige, at det er en meget vellykket optimering her. At vi har fundet de optimale højde og radius ud fra de krav, vi havde sat med en fastsat stor radius på 10.